Sønderjyske forsøger ikke at begå frikast. Fornuftigt nok. Mikkel Hansen, symptomatisk. Ja, det er det jo. Med sit dine mål, Martin Lysdal skaber sidste sekunders spænding her. Lysdal Hansen. Og skal de fremlægge maksimalt pres, og stadig undgå at begå frikast. Ja, tænk, hvis han havde spillet sådan i første halvleg. Ja, der gjorde Kenny Bøjsen, det er jo fint. Har stor held med deres hurtige opgearkast, Sønderjyske. Gode vurderinger i den fase af spillet. Helt op i fransk, selvfølgelig. Gæsterne. Angrebsfejl, 5 sekunder. Oj, var det grimt. Synes jeg. Og de er det sene om at stoppe tiden. Alt for sent. Der er 5 sekunder tilbage, da han tager den. Manden med det fjollede hår her. Ja, det er for sent. Kan man jo også sige det. Meget kynisk. Jo jo, men så er der nogen, der må skrue tiden tilbage. Som får penge for det. Direkte rødt kort. Der står 59-55. Da forseelsen bliver begået. Ja, spørgsmålet er, hvad der står på uret, og der er 2 sekunder tilbage. Det er ikke nok. Jeg synes, der bliver signaleret 3 sekunder. Nej, 2. Det er skidt. Det er ikke godt nok. Og de får jo ikke lov at tage den derfra, Sønderjyske. Det skulle undre mig meget. Der er jo nede omkring deres egen 3-meter-linje. Nu er det noget med et indlæg og et hovedstød, hvis det skal lykkes det her. Nej, et hurtigt hovedstød. 5 sekunder havde været en ganske anden sag. Men vi er enige om, at der hvor de får lov at tage den nu, det var ikke der blev begået. Jeg vil stadig hellere have de 3 sekunder. Det er vi enige om også. Det er ikke særlig sympatisk af Gudjonsson. Nej, og en dårlig dommerpræstation her til sidst. Ja. Eller dem, der sidder udenfor, skal holde øje med den slags. Jamen, de kan jo ikke, de kan ikke skrue tiden tilbage, Karsten. Det kan de jo ikke. Men altså, vi fik jo en vanvittig intens kamp, og det er jo ikke her.